Hvorfor er I med på konferencen? Det var et nyt spørgsmål. Nej, det er det første, det. Hvad Hvad har I med på konferencen? Hvad har I med på konferencen? Vi har vores bank- og treasury-løsning med til Microsoft Dynamics AX. Det er en løsning, som hjælper med at automatisere en masse af de bankprocesser, som ellers kræver en masse manuel håndtering, og derfor tager meget tid. Og det er for eksempel betalingsprocesser, eksekvere betalinger udgående, og automatisk matche indkommende betalinger, og selvfølgelig også afstemningsprocesser. Så vi medbringer en masse ekspertise inden for det område, og vi har i dag integreret og supporterer over 1500 Microsoft Dynamics kunder i verden, som kører på vores løsninger. Og vi glæder os til at snakke med en hel masse partnere og kunder, som har interesse i at automatisere deres systemer også. Der synes vi, at vi er med helt fremme, der hvor det sker. I forhold til digital transformation og disruption i det hele taget, så er der nok ikke nogen tvivl om, at netop bank- og finanssektoren står lidt for skud og over for store ændringer her de kommende år. Og der er vi jo med til, kan man sige, at gøre banktransaktioner og bankverdenen i det hele taget til en meget mere spiselig størrelse, og hjælpe med at få noget af det her data og information ind i jeres system, sådan så man kan automatisere og gøre processer nemmere. Kigger vi inden for vores egen teknologiske platform, så gør vi utrolig meget for at være helt fremme også. Vi var en af de første 5 ISV'ere i verden, som var klar på Microsofts nye 100% cloud-baserede platform Azure. Og det er også der, den nye Microsoft Dynamics AX version Dynamics 365 kører i dag. Så der har vi været klar siden november 2015, og vi har i dag flere kunder, som er live på den her løsning her, og har haft nogle rigtig gode forløb og god tid til at finde ud af alle de her små tweaks, som skal til på nye teknologier. Jamen, den største udfordring er, at økonomimedarbejdere i dag, som så mange andre funktioner, skal behandle og håndtere en meget større arbejdsvolumen, det vil sige flere transaktioner, og det skal man gøre mere effektivt. Og der hjælper vores løsning jo med at netop automatisere de her matchingprocesser, sådan så det er muligt at vækste, velvidende at man har et system, som kan understøtte det samtidig med.